Hej så. Vi har tænkt os at lave en video, som kommer til at hedde noget i retning af bestå i Frederikssund. Og så vi vil prøve at køre rundt alle de steder, som er svære heroppe i Frederikssund. Vi kommer ikke til at køre alle mulige steder, hvor I skal et eller andet nemt. Men der, hvor vi oplever, at der er udfordringer for eleverne, der kører vi hen i den her video. Vi starter på prøvestedet her. Let's go. Yes. Så kan vi starte med at køre ud til højre her. Vi kommer til at køre lidt forskellige ruter. Jeg kan ikke garantere, at I kommer til at køre de her steder. Men vi prøver så at køre ligesom vi ved, de kører. Ud i god tid her. Vi har forhindring i vores side. Og så skal man kigge langt frem. Og så ind og ikke helt ind og gennem sig, men bare til midten, ikke også? Sådan der. Og så. Og der skal man bare godt, altså god sideafstand til de holdende biler her, ikke? Og hernede, I kan jo ikke se rundt om et hjørne, så her, der kører I bare ud ind til. Meget, meget svær udkørsel hernede. Man skal virkelig vente til der er frit fra højre. Vente til der er frit fra højre. Og så når man har frit fra højre, så kan man snige sig frem og kigge til venstre. Og så når der er frit fra højre, så lige snige sig frem. Og så sniger man sig frem, kigger og til højre igen måske. Så man er helt sikker. Lad være med at tage en beslutning om at køre, hvis I ikke kan se noget. Så kommer vi ned til lyssignalet hernede. Og der tager vi til venstre, ikke? Og det man skal bemærke hernede, det er, at stoplinjen, den er rigtig langt tilbage. Der er nogen, der kommer til at køre frem til fodgængerfeltet, hvor der har været en stoplinje tidligere. Det er der altså ikke længere. Stoplinjen, den er selvfølgelig trukket tilbage, fordi de store køretøjer, de kunne jo ikke komme rundt, hvis stoplinjen var helt fremme. Det skal være første vej rundkørsel, som er sådan en rigtig kras sving. Virkelig skarpt. Ja, man bruger lidt tid på det, så start med at sørge for, at der er helt frit over på venstre side. Ja. Og når der så er det, kommer man et godt stykke frem her. Så er alt, hvad man kan, kigger godt efter fodgængere og cyklister. Og så er man ned. Sådan der. Så man skal huske at få numsen med rundt i det sving. Så tager vi til venstre oppe i lyssignalet, og så kommer vi op forbi kirken. Og i det her kryds, det er sådan en lille kryds, og I kan se, der holder en, der skal til venstre der, og han er næsten kørt for langt frem. Men vi skal sørge for i det her sving ikke at komme så langt frem. Sådan der drejer man ind, og så kan man køre over. 40-zonen står der. De nye biler her, mange af dem, de viser forkert her. Og I kan se, der er en al indkørsel forbudt der, så vi er nødt til at dreje til højre. Så vi orienterer os og blinker til højre, og det er man nødt til, fordi cyklerne de sådan set kører over på den lille stump af fortov der, og så kan de stå af der. Så derfor skal man både orientere sig og blinke. Så kommer vi ned til den store farlige rundkørsel. Og så står der 60 km/t. Og det gælder fra 0 til 300 meter. Så hvis man nu skal lige ud i rundkørslen, så må man altså på den anden side af rundkørslen køre 80 km/t. Eller det der nu står der. Vi skal ud af tredje vej i rundkørslen. Og det der står på tavlen her, det er,
at man skal være i venstre bane, og efter første vej, så er der kun én streg på tavlen, så skal man ud til højre. Og der kun er én streg på tavlen, så det er der, man skal ud til højre. Sådan der. Så her, der er vi i venstre bane. Så er der kun én, og nu skal vi ud til højre, så vi holder os bare helt ud til højre. Der er ikke noget vognbaneskift. Hvis man kører helt ud til højre, så er der ikke noget vognbaneskift, og så er der altså heller ingen orientering nødvendigvis. Det er der her, når man kører ud. Yes. Så her, så står der, at man kører ind i 60, og det gælder fra 0 til 250 meter. Det vil sige, nu skal vi ud af anden vej, altså lige over i rundkørslen. Så over på den anden side af rundkørslen, så gælder de 60 ikke længere. Og der vælger man selvfølgelig bare højre bane. Der er 2 baner, hvor man kan køre lige ud, så vælger man den højre. Nu skal vi ud af tredje vej i rundkørslen. Og når vi kommer ned og ser tavlen. Den første tavle, det er sådan en oversigtstavle her. Det er den på ved alle indkørsler til de store rundkørsler. Så nummer 2 tavle, der kan vi se, at der er 2 baner hele vejen rundt. Når der er 2 baner på en vej, så skal man vælge den højre. Vi laver vognbaneskift ud til højre, uden at blinke. Fordi hvis vi blinker her, så ser det ud som om, vi skal ud af første vej. Og det skal vi jo ikke, så vi vil gerne undgå at blinke der. Så er vi forbi anden vej, og så vil vi gerne blinke. Orienteres, og så kører vi op. Og så skal vi lægge mærke til, at her der står 60. Det er den eneste vej ud af rundkørslen, hvor der er 60 km/t. Alle andre veje ud af rundkørslen, den store rundkørsel, der er det 80, uanset hvad jeres bil skriver. Så kører vi til venstre i lyssignal, og her der skal man være opmærksom på, at når man svinger rundt, så er der 2 baner. Når der er 2 baner på en vej, så vælger man det til højre. Det er ikke nogen dumme fejl at lægge sig i venstre bane, men det kan være en dumme fejl, hvis I finder ud af, at I ligger i den forkerte bane, og så bare drejer på rattet. Ikke? Så uorienteret vognbaneskift, det skal I lade være med. Ikke rette jeres placeringsfejl, men dumme fejl. Så her over i højre bane, fordi der er 2 baner på vejen. Og sådan der. Og så kan det godt være, at han vil til venstre dernede, men det gør han så bare. Så kan I lave et vognbaneskift. Ja. Her der kommer der en 30-zone, den skal I huske at se, den er der rigtig mange, der overser. Så ned på 30 her, en anbefalet 30-zone. Og så har I, at I skal holde tilbage for modkøren. Så når den er rundt tavlen, så skal I holde tilbage for modkøren. Når den er firkantet, så skal man køre først. Så husk det også til jeres teoriprøver. Der vender de den på hovedet i teoriprøven, men den betyder stadigvæk det samme. Når den er rundt, så betyder den hold tilbage for modkøren. Og her, stadigvæk 30-zonen her forbi campus. Og så skal I se, derovre til venstre, der sidder tavlen med at 30 ophør. Den er også virkelig svær at se.
Her der står højre sving forbudt, og det gælder for vogntog, lastvognstog, ikke? Så det gælder ikke for os. Man må gerne dreje til højre der. Og her til højre, lastbiler må ikke dreje til højre, men vi må gerne dreje til højre. Så kommer vi ned i 30-zonen hernede. Og det er ikke en gågade, så man skal ikke holde tilbage for fodgængere, som bare har været ude. Man skal give plads til at vige, hvis de går ud lige foran her. Og skal vi lige prøve at dreje til højre her. Her, der er rundt omkring det gamle torv her, der er der 31. Og så kan man køre rundt her, og så hvis man så skal til venstre nede for enden af den ensrettede vej, som er den her ensrettede vej, så skal man holde sig helt over til venstre. Nu skal vi ikke til venstre den her gang, men hvis I skulle til venstre her, så skal I lægge helt over til venstre. Vi tager til højre. Så har vi det er også lidt tricky. Der er ikke så mange, der øver på de her ensrettede veje. Det kan godt komme ud. Og så den vej her, den er jo lidt smal. Lad være med at tage nogle chancer, når I kører ned ad den. Altså hvis der holder nogen i jeres side, så kan I bare vente med at køre forbi, indtil at der er frit. I skal ikke partout køre forbi en parkeret bil. Man må gerne standse bag, hvis man er usikker på, om der er plads til to. Det kunne være sådan et sted som her. For eksempel her, ikke? Så vi kan holde tilbage på den modkørende, fordi vi er ikke helt sikre på, om vi kan komme forbi. Og så har hun god plads til at komme forbi derovre. Og selvom de trækker fint ud til venstre, så kan I godt se, at de skal også forbi lygtepinden der, ikke? Sådan her. Og så det venstre sving her, det er også lidt svært. Der er dårlig oversigt til venstre, og når man kan se, at der er frit til venstre, så skal man kigge langt op til højre. Der er sådan et sving, som virkelig kan drille der, at man skal kigge hele vejen derop. Sådan der. Så er der kun én vej at svinge. Der er et venstresving, altså venstresving forbudt, og så hvis man overser det, så kan man, det han er kørt, så kan man se, at der er en påbudstavle, som siger, at du skal køre til højre. Ikke? Så der er ingen tvivl om, at man skal svinge til højre her. Så kører man ned ad Vangedevej, og så kører man ind i en 40-zone. Og det skal man bare lige huske. Og så til venstre her. Når vi har kørt igennem den her chikanevej, så kommer der et farligt skilt.
Så begynder vi at kunne se motorkøretøjer og store knallerter forbudt. Står på begge sider af vejen, og man kan sådan set både dreje til venstre og til højre. Den til venstre, det er en blind vej. Så hvis den sagkyndige ingenting siger, og der er der nogle af dem, der ingenting siger, så vælg at køre til højre. Men i princippet så skal de sagkyndige sige højre eller venstre. Men der er altså nogle af dem, som ikke siger noget, og så vælger I bare til højre. I kan også vælge at spørge den sagkyndige, vil du til højre eller venstre? Men siger han ingenting, så vil jeg dreje til højre. Så kører vi til venstre af Ventevej, og det er vejen, som går forbi kirken. Der skal man bare huske, at det er en 40-zone. Og så kan I se 40-zonen. Så kommer vi op forbi kirken igen. Så kører vi bare den anden vej. Vi har kørt den ene vej. Så kører vi den modsatte vej. Og der er sådan en relativt skarp sving her rundt om kirken. Så der skal man godt ned i fart, så man ikke kommer til at køre over stregerne. Så står der er ensrettet der, men der er altså ikke noget højre sving her. Hvis man ikke bliver bedt om at dreje til højre, så skal man ikke køre til højre. Og selvom der bliver en ny belægning her, så er der altså hverken ubetinget vigepligt eller noget som helst. Man skal bare køre. Når I nærmer jer krydset her, find pølseskin, og stationen ligger op til venstre og sådan. Så over på den anden side af det her kryds her, der er der en svingbane til højre, og så er der en ligeudbane til venstre. Så der skal man godt over til venstre. Hvis man finder sig selv inde i højresvingsbanen, så kan man enten lave et vognbaneskift ud, fornuftigt, med fuld orientering, eller man kan dreje til højre. Så kommer vi forbi campus fra den anden side, og 30 km/t anbefalet, står der. Så det kører vi. Næsten. Så står tavlen. Og så er den firkantet. Tavlen er firkantet. Firkantet kører først.
orientere ind ud. Nice, dygtig. Og allerede her kan I se, at der ophører 30. Så her, der suser man op på 50, viser at man har set tavlen. Og hvis I kigger langt frem, så kan I se, at der står 40 zone over på den anden side herovre. Og farlig vejsving står der også. Så tager vi til højre heroppe ved brusen. Og det er ikke fordi det er så kompliceret. Når man kører rundt her, så kan man godt, nogen kan blive lidt forvirret over at se, at der står al indkørsel forbudt der, men det er altså bare ind til det her busstopsted der, og der skal vi jo ikke foran. Og så her, så står der 30 km/t, og så står der, at vi skal holde tilbage for modkørende. Den er rund, så vi skal holde tilbage for modkørende. Det er så dejligt, de der skildpaddepunkt der. Skal man bare huske at køre 30 hele vejen igennem. Og I kan faktisk allerede se, hvornår 30 det ophører. Kan I se det? Lidt længere fremme. Der er en firkantet tavle. Firkantet kører først. Det betyder den også, hvis den står på hovedet. Firkantet kører først. Og så er vi ude af 30-zonen. Og så slutter 40-zonen, og vi skal mod højre, så vi skal bare ind i den der. Hvis man kommer frem til fuld stop, så skal man selvfølgelig stoppe. Men hvis man gør det rigtigt, så tager man lige den her vej til højre, og så står der den samme flint. Og hernede, der skal vi ud af anden vej rundkørsel. Og I kan se, der er 2 baner, som kører lige. Hvis der er 2 baner, som kører lige, så vælger man den til højre. Så ud af første vej rundkørslen. Og I kan se på tavlen her, at I selvfølgelig bare skal til højre. Hvis I er i tvivl om, hvordan man læser tavlerne med de 2-sporede rundkørsler, så tjek vores YouTube-kanal, hvor I kan finde teori om rundkørsler. Der indgår vi også 2-sporede rundkørsler, og hvordan man læser tavlerne. Så kører vi ned ad vejen her forbi hospitalet. Der står 50 km/t. Vi er ikke kørt ind i tættere bygget område, men
man har fået at vide, at her må du maks køre 50 km/t. Og så kører man bare 30 km/t gennem svingen. Og så kommer der en ubetinget vigepligt, som er en lille smule vanskelig her. Og så står der 30 km/t ophør. Og i og med, at vi ikke er kørt ind i tættere bebygget område, så må man jo ret beset køre 80 km/t her. Det er ikke det, der er meningen. Så man fortsætter bare med at køre efter forholdene, for eksempel lige omkring 50 km/t. Og så skal vi hen, og så skal vi til højre. Det er et helt almindeligt højre sving, som vi bare kører ligesom i hele tiden her. Og læg igen mærke til, at vi jo ikke kørt ind i en by. Vi er ikke kørt ind i tættere bebygget område. Vi er ikke kørt i bytavlen. Så når den lokale hastighedsgrænse den slutter, så er man i den generelle hastighedsgrænse, og den er jo her på området 80 km/t. Men som vi lige så før, så kørte vi 50 km/t den anden vej. Der havde vi fået en tavlemåling, hvilket vi kommer at køre 50. Så selvom man altså lovformeligt må køre 80 km/t her, så er det ikke det, der er meningen. Meningen det er, at man kører maks 50, og i hvert fald efter forhold. Når man så kommer ud fra vejen her, hvor man har kørt 50 hele tiden, så skal man huske, at man kører på en 80-vej herude. Så skal man ikke ligge og snøvle sig afsted her. Bum, der giver man bare noget gas. Når man drejer til venstre her ved McDonald's, og så lige efter svinget her skal lave et højre sving, der er der en højre svingsbane, som er vanskelig at få øje på. I kan se det, når vi lige drejer rundt her. Sådan der. Og så her. Der er en lille svingbane. Den er virkelig vanskelig at se, og mange de overser den til. Så man kører bare stille og roligt ind i svingbanen. Bum. Sætter blikket på igen. Det går nemlig fra her. Bum. Og så stille og roligt. Meget svær svingbane at se. Simpelthen. Og en lidt mærkelig vej her, ikke? Kan I se det? Altså, mange de vil jo nok bare være kørt, men I er jo til at køre på, så I skal ikke bare køre her. Selvom man måske kan argumentere for, at der er plads, og at modkørende giver plads, så skal man altså blive holdende bag ved de holdende biler. Det her venstresving ved McDonald's, det er temmelig vanskeligt, fordi at man kan ingenting se. Man er nødt til at have frit fra venstre, og når man er frit fra venstre, så sniger man sig frem, indtil man kan se noget til højre, og så vælger man at køre. Og så kan vi tage til venstre her. Helt almindelig venstresving. Man kører ud i båsen, venter. Der er tit rigtig meget trafik i det her venstresving. Og så hvis der holder modkørende, som også skal til venstre, så må man altså bare vente til de også er væk, eller til der bliver gult lys. Så bliver der gult lys, og så kan man køre.
vi tager lige motortrafikvejsturen. Og der kører man ud af byen, og langt ud af byen her. Altså, det er sådan set by hele vejen. Ja, indtil man når til byskiltet jo. Og byskiltet, det kommer bare utrolig langt ud. Så man skal huske, at I har altså ikke overset et byskilt. Det kommer bare meget langt ude. Man tænker, nu må vi være kørt ud af byen. Så kan det godt være, at man kommer til at sætte fart der. Men stol på jer selv og tænk, at hvis I ikke kan se et byskilt, så er I altså ikke. Helt herude kan I se, der kører man ud af byen. Så nu er I uden for tættere byggeområde og må køre 80 km/t. Så kører vi ud på motortrafikvejen. Når man kører på en motortrafikvej, så må man køre 80 km/t, med mindre andet angivet. Og indtil videre, så er andet ikke angivet. Så man tager det stille og roligt rundt i svingen her. Og når vi kommer ned i rundkørslen, så skal vi ud af anden vej. Og det siger de altid. Fordi hvis man skal ud af første vej, så kommer man sådan ned mod vores skilt. Men det er de ikke selv til. Så anden vej rundkørslen. Og så skal man se på tavlen herhen, at man skal lave et vognmandsskift ud til venstre. Hvis man kommer til at ikke at lave det her vognmandsskift, så bliver man bare inde i sin bane og drejer til højre. Man dumper ikke på at køre forkert, kun hvis man gør det forkert. Og så når man kommer op ad denne her vej, så kigger I godt langt frem, og så ser I, at der er venstre sving ud, så I orienterer blikker til højre. Okay? Helt almindeligt. Sådan der. Og så kommer I ud på vejen her, og så står der 70, og det gælder for lastbiler, busser, vogntog. Så det er altså ikke til os. Så vi må køre 80 km/t her, i det vi ikke er på undertavlen. Det kan man også godt lige blive lidt forvirret over, særligt når man er sådan lidt nervøs til sin køreprøve. Men husk at læse tavlerne op og frem. Det var en lille tur rundt i Frederikssund, og håber I kan bruge det til noget. Hvis I har nogle steder, I er i tvivl om heroppe, så skriv en kommentar. Så prøver vi at tage fat i det. Gør vi det? Ja, Lad os prøve det. Ja. Der kommer også til, at der bliver også lavet en video, som hedder Bestå i Hillerød. Vi har også masser af elever i Hillerød, så det er også sådan en. Hvis der er nogle ting, I gerne vil om Hillerød, så skriv det også gerne i kommentarer, sådan at vi får dem med i den næste video. Følg og like!